At spille Brynhilde var slet ikke min egen idé. Jeg har en god veninde, der også er skuespiller. Hun var inde og se den her dokumentar, som Brynhilde hun lavede i en alder 101. Og efter hun havde set den, sagde hun, ved du hvad, det er en rolle for dig. Jeg gik ind, og jeg så filmen og sagde, nej, det er det bestemt ikke. Jeg kunne slet ikke forestille mig, at man kunne dramatisere den til en scene. Jeg synes, det levede af, at det netop var det der sande livsvidne, som Brynhilde var. Med hende selv i hovedrollen, kan man sige. Så gik der nogle måneder, så fik jeg en opringning fra min veninde. Haha, sagde hun så. Nu spiller de den i London. Den er dramatiseret, og Maggie Smith spiller den. Skal vi ikke tage over og se den? Og det gjorde vi så. Og det fungerede jo så forrygende godt. Og Maggie Smith var fantastisk. Det var en stor, stor oplevelse. Og så kunne vi gå til Morten og sige, det er måske en rigtig god idé at prøve at lave det stykke. Så sådan blev det til.